fanden, der ligger sgu da en flaske. Det er sgu da for fejre disco-festen i år, mand. Jeg gav den fuld gas. Fuck, den lugter fandme mærkeligt. Lad os lave et beatmark, ligesom i går. Okay, jeg begynder. Du er fandme dårlig. Okay, vi starter nu. Okay, så kommer der i gang, mand. Så er Tycho ankommet. Fuck, vi skal til engelsk, drenge. Kom, lad os rulle. Sig Heil! Heil Hitler! Ja, det er jo godt nok gennemtænkt. Meget flot. Tag mig. Niller, må jeg lige sige noget? Du kan da prøve, Sebastian. Du skulle måske snakke noget engelsk. Tykke. Tjø! Spaghetti med kødsovs. Spaghetti med kødsovs. Hvem sagde det, og hvor er det? Jeg fornemmer, at jeg har taget pis på mig. Ja, men vi sover altså ikke i timerne her på Skanderup. Kom, drenge. Jeg har for mange mil i banken til, jeg gider det her. Okay! Fandme nederen og engelsk. Man må bare aldrig snakke tysk i engelsktimerne. Du er fandme for dum, Mark. Jeg kraftede bedre lige elevfesterne i en engelsk time. Jeg kraftede bare lyst til at kysse med en pige, end bare sidde oven på mit skud i min kørestol. Der er sgu da ingen, der gider kysse med dig. Jo, der er... And the girls respond to the call. I hear a woman shout out. Kom, lad os købe en pizza. Heil Hitler!